Jeg synes godt, Liberale Alliance kunne tage at give Stein Bagger en chance. Ja, Joachim B. Olsen og Stein Bagger, de lyder nærmest ens, når de snakker. De er begge fyldt med bral, og de har nogenlunde samme moral. Og de har begge to meget længe kostet statskassen en hulens masse penge.